Level 0. Jamen, altså, jeg må sige til dig, level 0. Det var helt vildt hyggeligt at lære dig igen, og jeg håber, vi lærer dig igen på mange flere måder. Yes, Lapras. Natürlich. Verdammt. Ihr seht, das ist so viel, was man sich merken muss. Ich drehe gerade selber durch. Lapras Level 16 ist unser richtiges. Unser Pikachu-Typ ist gleich geblieben.